Og velkommen tilbage. Jeg tror, vi optager. Velkommen. God lørdag. Min computer har lige crashet. Det er på grund af, at den bliver kogende varm. Den har været tændt hele natten her. Nej, så nogle gange så bliver skærmen bare sort. Lukker skærmen der. Så kan jeg selvfølgelig ikke se noget. Så bliver jeg nødt til at lukke ned. Nogle gange låser hele computeren. Men nu klokken 11:30. Og jeg lavede en morgenmadsvideo, og nu laver jeg en frokost. Jeg har et stykke wienerbrød. Vi kan bare lave en video for sjov skyld, der hedder min frokost og wienerbrød. Det er jo ikke rigtig min frokost, jo. Men jeg skal have spist alt det der. Jeg har lige spist sidste chipset lænebrød. Lækker her. Jeg har lige spist sidste, der var en lille halv skål chips, der lige spist. Så vil jeg fortsætte med at tage et wienerbrød og lige vaske det af her. Jeg har mega meget brød tilbage. Jeg skal have spist, en masse rugbrød der. Men jeg tænker på, at jeg vil lave kogende ris i aften og noget hækklasbrugsovs. Så vil jeg lune. Jeg har sådan en ribbensteg her. Så tror jeg, jeg vil dele den op i to dele. Så vil jeg lune sådan en halv ribbensteg, den her. Med ris og brunsovs. Og så må jeg finde ud af noget andet at bruge. Det der kartoffelsalat, der skal jeg spise de jordbær der. Jordbær med yoghurt, men jeg kan ikke spise det hele på en gang. Nu spiser vi lige wienerbrød, så den væk. Så det er fint nok. Men det er så blevet lørdag den dag. Det er 10, tror jeg, der er. Så er der 15, snart under 14 dage til min YouTube-penge kommer. Så det er jo fint nok. Hvis der er over 600 kroner, så får jeg YouTube-penge igen. Det tror jeg, der er. Men lige så snart jeg stopper med at optage video, så tror jeg, at min YouTube-kanal dør så nok meget ude. Nej, jeg vil nok have nogle visninger. Jeg vil nok have mange tusind visninger hver måned, det vil jeg. Selvom jeg stopper mange måneder, et halvt år eller et år med at lave video. Så vil der nok være nogle visninger hver måned, men selvfølgelig ikke lige så meget som nu. Der vil der sikkert være 10.000 visninger om måneden. Selvom jeg stopper med YouTube, så... Yes, men det er blevet lørdag. God lørdag. Jeg har kun sovet under 5 timer, så det er ikke meget der. Nej, jeg stoppede med at spille kvart over 3 i nat. Så lavede jeg sådan natmad og så. Skulle jeg uploade det, så tror jeg, at klokken blev 44 år. Det er det, jeg ikke gider der. Fordi så vågner jeg og søvndrukken og sådan noget. Det er jo kedeligt nok. Det er kedeligt nok i forvejen at sidde og klo alene hjemme i lejligheden. Men at vågne utilpas om morgenen og træt og sådan noget, så det gør det jo sværere også. Jo, så det skal jeg ikke. Men nu er der i hvert fald forår. Og der er blevet mere lys, så det er jo fint nok. Lad os bare lave en video, der hedder... Det ved jeg ikke, hvad jeg skal også kalde spiser et stykke. Spiser et stykke wienerbrød lørdag formiddag. Spiser et stykke wienerbrød lørdag formiddag. Yes, det kunne simpelthen blive en af mine mest sete videoer. Man ved aldrig med YouTube. Det kan simpelthen til den her video, der giver mig et gennembrud i Danmark. Flere 100.000 visninger.
spiser et stykke wienerbrød lørdag formiddag. Så kan jeg lave en video om en time, der hedder min frokost. Og så kan jeg lave franskbrød, det kan vi gøre. Det var jo meget smart, jo. Yes. Men der er så heller ikke mere wienerbrød nu. Resten af målet, når jeg spiser det her. Og min Netflix har lukket, det er ikke så godt. Jeg må til at få den åben igen næste måned. Det er bare sådan en lille video her. I har en god lørdag også. Yes, godt.